Hej, jeg er Isabelle fra Butik Isabelle. I dag der vil jeg vise jer lidt af de tilbehør, som jeg har til mine sko, eller noget du kan købe til dine egne sko. Og lad os starte med nogle af de her sløjfer, jeg har, man kan sætte på skoen her, så man ligesom kan lave lidt ekstra fint. Det er blandt andet sådan en her. Jeg har nogle forskellige, jeg kan lige vise. Og de bliver alle sammen solgt som et par, så altid med to styk. Der er sådan en lille klips på, og så kan du simpelthen sætte den her fast på skoen. Så har man lige pludselig et helt andet udtryk på skoen. Du kan også sætte den her i siden. Sådan her, det er jo også rigtig fint. Og du kan også godt sætte dem bagpå. Altså man kan jo sådan set sætte den, hvor man vil rundt på hele skoen. Det er jo kun dig selv, der bestemmer, hvordan du lige synes, det skal være. Kan de vise en af de andre modeller her? Og det er altså med sådan en klips på. Og der er ikke noget, der ødelægger dine sko. Sådan. Det er de der rigtig fine. Dem har jeg altså så nogle forskellige modeller af, og jeg tager sådan løbende nogle nye modeller hjem, hvis nu det er, du forelsker dig i nogen. Så vil jeg vise lidt omkring det her med, at når man går i høje hæle, så kan det godt gøre lidt ondt i tæerne. Det tænker jeg, at flere af jer har prøvet, og især når det er helt nyt. Det der sker, når man kommer op i hælehøjde, det er jo, at man ligesom skrider fremad, og så hænger man herude i tæerne. Og så er det jo klart, at man får ondt i fødderne, fordi tæerne de hænger helt derude, og al vægten går ned i foden. Og hvad kan man så gøre for at forhindre det? Man kan bruge nogle forskellige metoder her, hjælpemidler. Blandt andet sådan nogle forfodssåler, som man lægger ind i skoen. Og ved at du ligesom lægger den ind i skoen, så sørger du lidt for, at foden den ikke sådan skrider fremad på samme måde, som når du ikke har sådan en i. Så det sætter lidt en stopper for, at du kan sådan skride helt frem i skoen, og så hænge helt ude i tæerne. Man kan få nogle forskellige modeller, men det fungerer i hvert fald ret godt. Og hvis ikke du har lyst til at have sådan en type, så kan man få sådan nogle modeller her også. Det er også nogle, man kan sætte ind i skoen. Den her, den fylder jo lidt meget, men der er faktisk sådan mulighed for, at man kan tage noget af det her skum ud, så man kan presse den mere sammen, så den ikke fylder så meget herude ved tæerne. Men sådan en kan man putte ned i og lægge helt ud i spidsen af skoen. Og som I kan se her, så er det jo formet efter dine tær. Det vil sige, at tæerne de kommer til at ligge her på i stedet for, og ikke kommer til at hænge helt ude yderst i skoen. Så du får ikke de her samme smerter og ondt i tæerne, som når din fod ligesom skrider helt ud i skoen. De her de er ret effektive også. Der skal selvfølgelig være noget plads i dine sko til det. Hvis nu de er meget spidse, så tænker jeg, at så vil de sagtens kunne være der. Og igen, så kan man jo tage nogle af de her ud, der sidder inde i midten, og så kommer de ikke til at fylde så meget derude. Så vil jeg også lige vise, at man kan også bruge sådan nogle stropper her, man sætter på skoen. Hvis nu, at når du går, og igen, så synes du lidt, du hænger lidt herude. Du klapper lidt her, fordi du netop skrider frem. Så for at undgå det, og det er jo, når det er sådan en åben pump, så kan man sætte sådan nogle remme på, som man egentlig sætter fast hernede under skoen. Der er sådan en, på den her model, en elastikkant, og det tænker jeg, det må der være på de fleste modeller. Og så kan du simpelthen ved, at du har sat den her på, så holder du ligesom skoen mere på plads på foden, så du undgår at ligesom gå ud af skoen. Og lige med den her model, den har jeg i den sorte model og den lyse model her. Der er igen også 2 styk i en pakke. Jeg sælger ikke noget med kun 1 styk. Og der har man altså, der medfølger så nogle velcro tape, man kan sætte på. Og det sætter du så nedenunder.
og så ligesom sørge for, at den her elastik, den ikke flytter sig. Det er jo ret smart, godt tænkt også. Den fås også i sådan en helt plastik gennemsigtig, der ligesom også kan strække sig, så man ligesom kan sætte på. Den er lidt strammere, men til gengæld så kan du ikke så nemt se den, så den skjuler lidt mere det her, at du har sådan en på til at holde foden på plads. Og sådan her ser det altså ud, når man sætter den på. Og det var egentlig de forskellige små stykker tilbehør, som jeg vil vise jer i dag. Og jeg viser lige en gang til de her små søde sløjfer. 2 styk i en pakke. Og så de her, jeg har flere inde på min hjemmeside, flere forskellige modeller. Men man kan altså godt få noget sjovt ud af at lige pludselig lave sin sko lidt om. Og pifte den lidt op med de her modeller. Så det var alt for i dag. Jeg håber, I kan bruge mine forskellige råd og vejledning. Og så ønsker jeg ellers bare en rigtig god dag og have det godt. Hej!